vi faktisk så meget op i det, at vi har udstationeret 2 campmedlemmer til Koh i Kambodja, hvor vi har tænkt os at gøre en indsats for miljøet. Og som vi siger i Sustainer Camp, affaldsoprydning og alkohol, det er bare 2 ting, der spiller. Vi ses på Roskilde. Skål. Skål.